Skal du være herovre, eller skal du bare sidde derovre? Vi kører lige en synk. Så sidder vi her en gang igen. Så er vi her igen. Færdig med endnu et projekt. Der er gået lang tid siden, vi har filmet noget sidste gang. Ja. Det er ikke helt vores skyld. Jeg vil sige, at der er udefra kommende elementer, som har gjort, at det har trukket lidt ud. Vores følgere har været rigtig søde til at sende en masse spørgsmål ind til os. Måske skal vi lige først snakke lidt om, hvad vi sådan har gjort. Egentlig. Det kan vi da godt. Så kameraet der, så lige gå en runde om. Hvad går det med? Vi skal bare lige se det her. Jeg synes ikke, den kører op. Sådan. Det er vores sædeåbner. Ja. Jeg synes bare, den kører lidt træls. Vi startede med den jok, som stod uden forhjul på. Der var ingen forhjul, og der manglede noget karburator og sæde og sådan noget. Det var en, der havde været stjålen. Det var en dreng, der havde den her i Skanderborg. Og så var den blevet stjålen fra ham. Og da den blev fundet, eller resten blev fundet, der købte vi den af ham. Og så har den stået på vores lager i en lang tid. Og så tænkte vi, skulle lave jok. Så blev det den her. Så vi startede med at få lavet forgafler derom. Var det ikke det, vi startede med? Og begyndte at rode med? Jo. Og så lavede vi motoroping. Ja, vi lavede en stor. Det gik der også lige lidt tid med, det der motorophæng. Lige på kigge. Ja. Så lavede vi stilforstærker. Ja. Det var meningen, det skulle have været lidt anderledes, end det egentlig blev til. Men det blev sådan her. Ja, hvordan var det egentlig, vi havde tænkt, det skulle være? Jeg tror, vi havde tænkt, at dem her, de skulle have gået sådan her. Men meningen var jo, at vi skulle have haft en, vi kendte til at svejse det for os. Men det gik lidt i hat og briller, og så svejste vi det selv med vores Max-svejser. Så det blev sådan. Så lavede vi køler. Alt det der køler, det tog også lidt tid. Ja, det var lidt. Fik den placeret dernede. Og fik sat vandpumpe på fra Polini, ikke? Jo. Så lavede vi motor bagefter. Køler den nok, den køler der, hvis vi nu skal være? Hvis vi skal være helt ærlige, så skulle den have været større køler. Det er sådan lige... Om det virker 100%, hvis den kommer ud og kører på en bane. Ja. Det gør det. Men køleren må godt have været bedre. Den kunne godt have været nummeret større. Men så havde vi ikke haft plads til den hernede, så skulle vi have haft den heroppe i stedet for. Og vi ville have den hernede. Det ser eddermame fed. Ja. Jeg synes, det blev rigtig godt. Jeg synes generelt bare, den er rigtig fed. Den er virkelig blevet flot. Ja, helt vildt. De fælge der, de er jo heller ikke fra en jogger. Det var dem, vi tog fra en VGA i Muber. Ja. Og så fik vi dem og stilforstærker og... Alt i jern og aluminium, det fik vi jo malet. Ja. Lågene til bremsevæskebeholderen, og ja, den fik hele turen. Ja. Nede ved HH Powdertech. Det var bare rigtig godt. Ja, det er virkelig flot. Så satte vi cylinderkit på. Det var Rust Havoc. Og udstødning i øvrigt også. Alt i vario-siden er Polini. Vario, bremseskiver. Alt det grej der. Så satte vi Voca bremsekaliber bagpå. Blokken er jo egentlig født med trommelbremse. Der er sådan, fik vi sådan en adapter. Det var heller ikke bare lige at lave det der. Det var heller ikke bare lige. Jeg synes, selvom der er mange af tingene, der er gået meget tid med, så synes jeg egentlig godt, det har været tiden værd. Det er også det, når vi filmer. Man ser jo kun en brøkdel af, hvor lang tid det tager. Ja, sådan et afsnit. Det var det en lille halv time eller sådan, ikke? Ja. Der er nok gået 10 timer i at filme det. Ja. Forhjulet her er en hel historie for sig selv med bremsekaliber, beslag og dit og dut. Så lige en lille melosse i forgaffel til, hvad koster den? 8.000? Ja, 8-9.000. Blå bremseslange. Men det var først lidt senere i processen. Det var først sådan begyndt at samle den. Man kan sige, at dengang vi kom over alt det der med at bygge alle de der specielle ting, selvom det også er sjovt at lave motorophæng, og så blev det rigtig sjovt, at vi skulle til at samle den i stedet. Ja, det er lidt sjovere, når det ser ud af det. Men det er også nogle gange det, der er lidt svært ved at lave et projekt, det er, at man skal lave alt det, der virkelig tager lang tid. Det er man nødt til at have styr på. Det er der nogle gange nogen, der glemmer, at de hellere vil lave alt med skjold og de ting der med det samme. Men hvis man ligesom ikke har fået bunden med, så bliver det aldrig godt. Så fik vi lavet et sædebetræk. Jeg var i Stof og Stil af alle steder og købte ruskind til det, og vi fik det broderet og stil over. Vi satte omdrejningstæller og temperaturføler på. Gaskabel, som vi også har lavet en guide til. Og når man siger det sådan der, så lyder det ikke som om det er sådan noget. Men sådan synes jeg altid det er, når man kigger på noget, når man er færdig, så tænker man, det er da ikke så slemt, det er bare lige at lave det.
Ja. Da vi skulle lave køleren, så er der også det med, hvor langt skal køleren egentlig tilbage, for forhjulet ikke går på køleren, når forgaflen går sammen. Og sådan som den sidder nu, er den, når forgaflen er i bunden, er den meget tæt på. Ja. Så fik vi malet de der plastikstumper, baglygteglas, forlygteglas, spoiler, monteret, hvad hedder de, bremsemaster op på styret, fik skåret ud til dem. Det er en lille fin udskæring herovre. Den er kendt, altså. Han nogle gange lige kigge til den ene i butikken lige hen, ligesom lige røret. Nå, skal vi lige tage nogle af de spørgsmål der? Ja, lad os lige kigge på noget af det. Er du klar? Hvad kørte den egentlig på toppen? Ja. Vi har ikke haft den rendt ud, har vi det? Nej, det har vi ikke. Hvad er den på? På 100? Den var ikke ret højt op. Nej. Det er ikke noget, vi går ret højt op i, faktisk. Nej, det synes jeg heller ikke, du kan sige, for det gjorde vi jo egentlig på søndag. Ej, men det er også lidt noget andet, fordi det er en gearmaskine, og den havde vi gearet til at køre hurtigt. Ja, men det er måske ikke. Jeg tror ikke realistisk, hvis man kørte den helt ud på vejen, og så tror jeg egentlig ikke, den ville køre mere end 120 måske. Det er gæt. Ja, ja. Og så siger den nok, brrr. Hvor mange heste? Hvad var det? Var det 21? Ja. Det er også lidt dårligt, at kunne huske det. Nej, Det var faktisk også en god aften, det der. Selvom det trak ud. ja. Smad. Ja, det er... Det var sådan lige der midt i 21'erne. Jeg synes, det er fint. Og det var sgu fint, og vi prøvede virkelig mange kafeteriatricks. Jeg er fint tilfreds. Kommer I til at bygge den vildere på et tidspunkt? Vi har faktisk snakket lidt om det på et tidspunkt, at vi vil prøve at eksperimentere lidt med noget andet tænding og noget. Snakker vi med GT om. Bare for at prøve at se, om det kunne ændre en lille smule. Det er ikke noget, der er planlagt endnu. Vi har snakket om det. Hvad køler brugte de? Den hed bare CBR, gjorde den ikke det? Jo, det tror jeg. Jeg tror, køleren, det var sådan en CBR-køler, derinde kom på. Skal vi nok lige, den linker vi lige til i beskrivelsen. Ja, men vi lavede også lidt om på køleren, for at få den til at passe. Der blev svejst noget og bukket lidt rundt. Og... Hvad har projektet cirka kostet i alt? Det. Jeg har ingen idé. Jeg kan ikke sige andet, det har været dyrt. Hvad? Nej, forgaflen koster 8. Cylinderkit koster hvad? Koster 6-7.000. Krumtap, lejer, remskiver, variator, tænding. 7 for cylinderkit, det er 15. Krumtap og lejer, 2.000, ikke? Det er 17. Variator, remskiver, kickstarterskjold, hvad er der der? 4.000, det er 21. Gearing, 2.000. 1.500. 2.000, det er nemmere, ikke? Det er 23. Så er der spillet regning. Tændingen, 2.000, det er 25. Så kommer der motorophæng, stus, membran, bremsekaliber, bremseskive. Jeg tror, uden at have regnet på det overhovedet, så vil jeg tro, der er... Jeg tror, der er stumper for 60.000. Det er gæt. Den lader vi lige stå lidt. Det kan være, at jeg lige laver sådan en lille... Ja. grafisk ting. Det kan vi lige lægge det. Det er jo ikke lovende. Så kommer omdrejningstæller, alle de ting kommer også oveni. Temperaturføl. Ej, det er dyrt. Kan du lige se, om du vil have den med? Hvad koster det? Hvad koster det, hvis man selv skulle lave en ligesom jeres? Altså, det koster jo alle stumperne, som vi lige har snakket. Så kan man bare selv lægge alle kræfterne i det. Og så kommer det an på, hvor meget du selv kan lave, fordi vi har jo også været ude i byen og betale for at få lavet forgaffel. Det kommer helt an på, hvor meget man selv kan, og hvor mange folk man kender, der kan hjælpe en til at gøre nogle forskellige ting. Fordi ellers så løber det altså lidt op. Ja. Jeg sidder helvede til den stol. Må jeg godt finde en anden stol, Kasper? Ja. Der blev sagt, vi sagde tidligere, at vi vil gå fuldt op på jobben. Altså, vi skal gå all in. Altså, nu giver vi den gas. Ja. Men I skiftede ikke tændingen. Hvorfor? Det ødelagde det lidt, det der coronaværk. Fordi vi snakkede lidt om det ude ved GT. Det mener jeg også, vi snakkede lidt om i den film ud fra ham. Det med tændingen. Men det blev lidt ødelagt af, at der kom alt det corona, og vi blev splittet og tændt. Hvad skal så være? Vi var ved tændingen. Ja, fortæl. Vi snakkede lidt om det, tror jeg, i det der afsnit derude ved GT med den tænding. Vi havde af god grund ikke nogen tænding med ud til GT. Og den dag vi var ude ved GT, der var det meget sent, inden vi var færdige. Jeg tror, jeg var hjemme 1:30 om natten eller sådan noget. Og vi var meget opsat på det, dengang vi kom tilbage. Og så, jeg tror faktisk, vi når at få tændingen hjem. Og så ugen efter, så kommer alt det her coronaværk, og så blev det bare lagt ned det hele. Og så har vi været sendt, nogen har været sendt hjem heroppe fra, og det er ikke kommet videre. Måske på et tidspunkt. Frygtelig historie. Ja, helt af helvede til. Ja. Hvor meget smider I efter maskinerne?
Jeg vil sige, den har vi ikke rigtig... vi har ikke sparet på noget her. Det gjorde vi heller ikke på sender. Nej. Altså, den fik jeg bare en, hvad? Ja. Det har bare lidt nogle dyre stumper, noget af det. ja, jeg synes jeg. Vi har sat det på, vi synes det var sjovt. Ja. Farvekoden til bloggen. Der skal man jo have fat i vores venner nede fra HH Powdertech. Så kan I bare sige, at I vil godt have lavet den, som Speedline fik lavet. Så ja, det er jeg sikker på, at de har helt styr på. Så laver de et mega godt tilbud. De er sgu meget retfærdige med prisen, og de er sindssygt dygtige til udførelsen. Det er rigtig flot arbejde. Hvad skal den bruges til? Som baneræser? Hyggebrug? Spørgsmålstegn? Altså, vi har jo bare lavet den som projekt, og vi kommer ikke ud og køre bane på den, tror jeg selv. Det er i hvert fald ikke lige noget, der ligger i korten. Men det skal vi lige have en lille... Vi går videre. Ja. Kapper havde en god idé. Det kommer måske engang. Hvorfor puttede I ikke en Arox-blok på den? Skide godt spørgsmål. Vi puttede ikke Arox-blok på, fordi vi ville se, hvordan det beslag til fra Voka det virkede. Og så vil vi have 4 stempler. Ja, vi ville have 4 stempler på bagi. Vi ville se, hvordan det virkede, det der beslag. Det var derfor, vi ikke gjorde det. Og det virker skide godt. Ja. Altså, det tog lidt tid at få det til at passe. Det tog lidt tid at sætte på, bevares. Og jeg siger lige noget hurtigt, og det står for egen regning. Man kunne godt bare have holdt den op, holdt på med brugmaskinen, og så burde det i med nogle normale huller. Fair nok. Det blev lavet rigtig fint. Fuldstændig. Men man kunne også godt have sjasket det på lidt hurtigt. Altså. Men nu er det sådan, når mig og Kasper vi laver projekter, så er Kasper ham, der filmer. Så overhovedet ikke gået på kompromis. Jo, det siger jeg ikke, der bliver gået på kompromis. Men vi har en arbejdsfordeling, der hedder Kasper han filmer, og Kenneth han skruer. Lækker ny frisyre. Hvem har fået det? Kasper Sejersen. Det er åndssvagt. Var det svært at lave en vandkøl? Nej, jeg synes ikke, det var svært. Det tog bare lang tid at få det der kølerværk til at virke. Eller virke. Det er jo ikke svært at få køleren til at virke, men det er jo lige svært at få plads til vores køler, dengang vi skulle have den køler i. Så skulle vi lige lave beslag til vandpumpen også. Det gik der også lidt tid med. Og ja, vi brugte noget tid på at lave. Hvornår kommer der video, hvor I kører på den? Det gør der ikke lige forløbig. Ikke hvor nogen også kører på den i hvert fald. Nej. Hold den her. Men der kommer noget. Ja, når vi slutter her, så får vi den lige teleporteret ned til en bane på. Hold den her. Hvad hedder det firma, der har lavet stickers til jeres skjolde? Det er en ven af huset, der har lavet alle klistermærkerne til os. Sælger I den? Altså meningen er ikke, at den skal sælges. Man kan ikke sige, om der sker et eller andet om nogle år, men vi har prøvet at sælge nogle projekter igennem tiden. Et par stykker. Jeg tror, vi solgte 2, ikke? En Arox og en Malgucci. Ja, så fik vi desværre stjålen i årganger. Det er selvfølgelig et lort at få det stjålen, det duer ikke. Nej, men umiddelbart så skal vi heller ikke sælge den, tænker jeg ikke. Vi beholder. 0-60. Jeg må sige, jeg har ikke lige udskriftning. Men det er på møg hissig vis. Det er så meget, kan jeg godt sige. Ja. Nu kørte jeg jo sprint på den op til DHS. I kan gå ind og se vores DHS-video. Jeg kørte overhovedet ikke for at sætte hurtige tider eller noget som helst. Men det er altså et løsjord, og det er sgu fedt. Det er det ikke. Jeg nåede slet ikke at prøve den. Så det er også. Du vil hellere ligge og rode rundt der på asfalt under Brexit. Jeg meget hellere ligge på tilbagevejen og rode rundt der på asfalt. Det er så vildt. Så du nogensinde det? Det har et klip, hvor Nico han siger, hvor kameraet det bare sidder og filmer på styret, hvor Nico han siger, jeg synes vi skal stoppe nu. Den kører. Alt er godt. Lad os køre hjem. Ja, det er der, hvor jeg siger. Ja, nej. Kæft. Vi kører. Hvad synes I er fedest ved joggen? Det er egentlig et godt spørgsmål. Hvad er du egentlig mest sådan tilfreds med? Jeg tror, jeg er mest tilfreds med stilforstærkeren. Men det er jo faktisk måske nok også den sådan mest custom stump. Jeg synes, den er fed, den der stilforstærker. Som man kan se. Motorophængen, det fik sat i en måned. Jamen, jeg synes, den der stilforstærker er fed. Hold op, hvor har vi også fået at vide mange gange. Nu har vi så brugt tid nok på det. Ja, de andre her. Ja, det er ikke for helvede. Skal I ikke videre nu? Jeg synes bagstøtten, den er fed. Ja, den er jo ikke selv lavet. Nej, det er lige meget. Det er ikke det spørgsmål, jeg ved. Hvad var spørgsmålet? Nej, ved du hvad jeg synes? Hvad var spørgsmålet? Hvad synes I er fedest ved joggen? Nå. Jeg synes, at stafferingerne kan noget. Det er jeg tilfreds med. Ja. Og så sædet synes jeg faktisk også kan noget. Ja, det kan det ser fedt ud. Jeg har fået at vide af en, der har været ude og køre en tur på den. Livsfejl, jeg kører på, hvor det er skideglat. Sædet? Ja. Men det var da dig, der valgte, det skulle være det der. Nej, det sagde jeg ikke. Nå, nej, men var det ikke? Det var derfor, vi valgte. Jo, det var derfor, vi valgte, at det skulle være det, at det skulle være safety. Nej, den er stoppet. Hold kæft, mand.
Jamen, jeg synes bare, at den kan noget, og så synes jeg også, at feringerne er blevet rigtig fed. Er det kun én ting, eller må vi godt tage flere ting? Jamen, sige hvad du vil, Kenneth. Der er ikke nogen her, der siger, at jeg begrænser dig. Tydeligvis. Nå. Så synes jeg, stilforstærkeren, forskærmen, og så fældbåndet, det sidder bare pissegodt. Ja. Det er træls til pille af. Jeg fik at vide, det var ikke noget problem, og det er det heller ikke, men der var en, der gjorde det lidt nemmere, end det måske var. Vi sælger den over. Hvor meget skal jeg få den? Ja. Det skal være et vildt bud. Hvor meget har det kostet at lave? Det er godt nok noget, folk de går op i. Men så synes jeg, du skal regne sammen, hvad der er for reservedel. Cirka. Du får det selvfølgelig ikke alt med. Det meste af det. Hurtigt kan den køre. Hurtigt kører den. Lav et andet vinterprojekt. OK. Nu er det jo desværre ikke kun dig og mig, Kapper, der bestemmer her. Nej. Hvad kunne du egentlig godt tænke, hvis jeg... Nu snakker vi. Sådan. Hvad kunne du godt tænke dig at bygge, hvis det... Det ved jeg faktisk ikke helt. Jeg ved ikke lige helt, hvad jeg godt kunne tænke mig at bygge. Altså, nu snakker vi at lave en helt ny maskine. Jeg tror godt, jeg kunne tænke mig at lave vores dragster om. Ja. Hvis vi skulle bygge en anden knaller fra bunden af, så kunne det godt være, at det skulle være sådan lidt mere, måske noget mere cruiser-stil. Det vi kiggede lidt på en gang. Ja. Du var meget hook på det på et tidspunkt, så bygge et eller andet. Måske bygge noget firetakter om til sådan noget mere, hvor det sådan var noget mere cruiser. Jamen, har giggle. Men der har haft mange både netop. Ja, men jeg synes også, det skal være nogen, der kører nogen af. Sådan, eller jeg ved ikke lige, hvad det skal være for en, men lave den om, sådan den blev sådan mere... Plus at forske lidt mere i det der firetakter, det går være sjovt. Ja. Altså. Det må vi se, det er ikke sikkert, at det nogensinde bliver sådan noget. Glem det. Hvad er det kostet at bygge en vandkøle? Hvad koster det? Du skal have en vandpumpe, og du skal have... Man kan bygge det rimelig billigt, for eksempel på en minerali. Du skal bare have en vandpumpe og nogle styr til vandpumpen, nogle slanger og en køler og en anden cylinder. Så er den egentlig vandkølen, ikke? Ja, selvfølgelig kølerslangeren. Alt efter hvad man køber reservedel. Det behøver ikke være sindssygt dyrt. T. Mikkelsen, han spørger, om han må få den. Det må han ikke. Hvilke af de tre af jeres projekter synes I er blevet fedest? Jeg synes, at joggen er blevet... Nej, det ved jeg egentlig ikke. Jeg synes, at der vil kan noget. Ja. Nej, jeg synes bare, det er så forskellige, de maskiner, vi har lavet. Vi kan ikke sammenligne. Senderen er bare mega fed på sin egen måde. Joggen er bare mega fed på sin egen måde. Sammenligne en pære, en appelsin og en æble. Det kan man ikke. Men jeg synes sgu, at der er vi bare noget specielt. Ja, den er flot. Men det er joggen. Hvad for en vil du helst have på at hænge på væg? Og det kommer også an på, hvad det lige er for et rum. Man kunne godt lave et rum, hvor væggen sådan var todelt, så lave to temaer, så er de sådan ned mod hinanden. Ligesom ham en, vi har en sådan her siger. Det var hold. Ej, jeg synes altså, at den er fin nok. Ja, det er den også. Men det er bare ikke så gennemført. Altså, der er det ikke alt nyt. Men den bygger vi op på et helt andet koncept. Jeg synes, den er fin også. Alle de forskellige stafferinger, kan man få fat i dem, og også dem fra Derby vinterprojektet. Jamen, dem fra Derby, det var meningen, vi ville have lavet dem, men... Dem fra Derby, dem skulle vi have haft lavet, så man kunne have købt et sæt. Men det gik lidt i vasken. Nej, jeg tror, vi gik fra det, fordi vi har en helt anden forskærm på vores, og så havde det aldrig kommet til at passe. Ja, det er rigtigt, der var noget der. Vi fik jo lavet til nummerplader, rammen og alt det der, ja. Da vi tog de beslutninger, havde vi bare lavet den, altså med forlygter, så kunne vi bare have sagtens at lave det kit. Kommer der flere videoer? Ja, det kan I godt regne med. Ikke lige med den her, lige med sammen, men vi forsøger at holde et flow af en eller anden slags. Byggede I meget på projektet, hvor I ikke filmede? Der er mange timer, som ikke er filmet. Mange af tingene, der ikke er filmet, er sådan noget kedeligt, hvor vi har stået og lavet beslag til nogle forskellige ting. Og det, I ikke har fået lov at se, det er noget, som er... Det er jo noget, vi har ment ikke har været relevant at vise. Ikke for at snyde nogen. Kasper, han klipper jo også i det sådan, at det bliver noget, der er værd at kigge på, når man er færdig. Sådan, at det ikke bliver for træls at se sådan en film. Vi gør, hvad vi kan i alle ender for at lave noget, der har en vis underholdningsværdi. Samtidig med, at man kan lære lidt. Hvorfor kan man ikke se afsnit 12 og 13 af Jørgen Vinterprojektet mere på YouTube? Og det vil jeg faktisk godt lige svare på. Det er fordi, at der er nogen, der hedder Koda i Danmark, som bestyrer alle de her rettigheder, der flyver rundt på YouTube. Mange af dem, vi bruger musik fra, de
smider deres content op, som man gerne må bruge det, men de får stadigvæk indtægt genereret via YouTube. De har været i noget konflikter, noget sager, som har gjort, at YouTube har bare valgt at fryse alt med det musik på. Der skulle være styr på det, de skulle gerne være aktive igen. Det skal jeg helt ærligt sige, det er lige kommet i dag, så jeg har faktisk ikke fået det tjekket. Men det skulle altså være klar igen, så ja. Er den ikke rimelig irriterende at skrue i? Synes du, den har været træls at skrue i? Nej, jeg synes ikke... Nej, ikke sammen. Hvad er der drillet eller sådan? Det ved jeg ikke. Ja, det har der. Men det er mig, det der ikke er med i filmen. Altså, jeg har lavet om flere gange også. Det var et kæmpe projekt at lave den. Ja, man skal ikke negligere det. Altså, det er ikke noget, man bare lige gør. Altså, det er... Bestemt ikke. Det er sjovt, men det tager lang tid. Og der er også nogle ting, hvor man bare tænker, nu skal vi bare snart være færdige. Færdig! Seriøst? Var der ikke kommet flere? Jo, men mange af dem blev dobbelt. Fuck, hvor fedt. Men igen, nu er der jo rigtig mange, der har spurgt til, om ikke snart vi skulle køre en tur på den. Faktisk har vi haft vores samarbejdspartner, Simon Wilhelmsen. Han kører for os, vi sponsorerer ham i hans supermutant stræben for succes, hvor han gør det skide godt. Der kommer også et indslag med ham i Vis os dit grej senere hen. Vi har været en tur nede og besøge ham på Motorsportcenter Fyn, nede lige ved siden af Odense, hvor vi havde joggen med, og havde Simon ude køre en tur på den der, fløj lidt med dronen og sådan noget. Der kommer lige lidt af det. Vi stiller lige om til, at I kan komme ud og køre en tur med Simon på joggen dernede. Og så ses vi bare på den næste. Stay tuned for helvede. Ses! Tusind tak for alle de fede spørgsmål, I har sendt til os. Det har været en stor hjælp til, hvad vi lige skulle sidde og snakke om her det sidste afsnit. Det spørgsmål, som er kommet klart mest, det har omhandlet det her med, hvad har det kostet at lave den her maskine. Efter den optagelse, I så med Kende, der har jeg lige været ved at lægge det hele sammen, så vi kunne finde frem til prisen, eller hvad man skal sige. Alt i alt er der brugt reservedele for lige omkring 47.000 på Jørgen. Det er vigtigt at huske, at for uden det beløb, så er der selvfølgelig en masse arbejdstimer, og der er en masse, der ligger ud over det. For eksempel sådan noget som kemisk afrensning af blokken, eller af fælge og sandblæs og alt det der, så blok og så videre var klar til at komme ned og blive malet. Vi har fået autolakeret nogle stumper, som vi også har snakket om, og så er der generelt bare arbejdsløn ud over det. Vi har været så heldige at arbejde sammen med nogle mega fede samarbejdspartnere, vores sponsorer på det her projekt. Det var så Polini, Roost, HH PowderTech, Voca Racing, Bridgestone LS2. De har været totalt fede at arbejde sammen med, og virkelig, virkelig god støtte. HH PowderTech, som jeg lige bliver nødt til at fremhæve, de virkelig lavet et flot stykke arbejde. Så kæmpe tak til alle vores sponsorer, som har været med. Det har virkelig været fedt at arbejde sammen med dem. Og så alle vores følgere, som troligt følger med, når vi laver noget, projekter, hvad det måtte være. Det er super fedt, I ser med, så tusind tak for det. Nu skal I nok få lov at komme ud og køre en tur med Simon på joggen. Rigtig god tur. Stay tuned. Pas på jer selv. Peace out.